Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Kaninkanalen. Så i dag der skal vi have begge mine kaniner ned på stranden, og min mors kanin Carlo, så de kan gå tur på stranden og måske rulle sig lidt i sandet. Så ja, det bliver lidt spændende i dag. Så vi skal bare have gjort klar til det, og ja, skal vi bare hygge med kaninerne. Så vi har Camille her, så han skal ned på stranden første gang nogensinde. Han er 7 år, og han bliver snart 8, men han har masser af energi, og jeg tænker, han skal ned på stranden og hygge sig lidt. Sammen med de andre kaniner. Yeah. Og så har vi Billy, der ligger herinde og hygger. Og det er Carlo, vores belgisk kæmpe kanin. Han skal også med ned på stranden. Så er Belle henne ved Caramel, og de ligger og bare hygger. De har også lige fået morgenmad, og de har drukket meget vand i nat, kan man se. Og så har vi Carlo. Min mors kæmpe kanin. Han elsker at sige hej til mennesker, som man kan sige. Hej. Han er også en kanin, der har rigtig meget energi, og han kan ikke sidde stille. Så ja, han skal også have meget motion, og han er mega sød. Og jeg har fået lært at give ham high five. Så, men han gør det kun for godbidder. Yeah. Men ellers så er han mega sød. Og han har fået nogle bamser inde i hjørnet, som han kan være sammen med os. Så for Carlo, han kommer til at være i sådan en her, når vi kører hen til stranden og går tur. Og mine kaniner skal være sådan en, fordi vi har ikke 2 af de her. Og ja, det skal vi have fundet ud af, hvordan vi får det. Så har jeg også lavet sådan en her longe. Den er meget lang. Sele til kaninerne, hvis man springer med dem eller går tur med dem. Og de skal have meget snore. Og så har jeg mine kaninseler her. Og jeg har flere snore nede i den her æske med kaninseler. Og der er hø nede i den her kasse, og der er også hø nede i den der transportkasse. Men jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud. Så det her, det er mine kaniners bur. De har sådan et langt bur med sådan nogle ting. Så er vi i gang med at tage sele på ham. Så er jeg nede med kaninerne på stranden. Og der er vi kaninerne. Camille. Kan så Camille. Godt. Så er Camille ude på stranden med Belle. Nå, Camille. Camille, han kigger ud på stranden. Belle hygger sig. Og Camille, han sidder her og nyder sandet med Belle selvfølgelig. Så her har vi Belle. Så går jeg tur med Camille og Belle på stranden. Og vores hund er ude at bade, og Carlo er der. Så vi går bare tur med. Camille. Jeg tror, Camille han hygger sig virkelig meget. Og Belle han nyder det også. Hej Belle. Og nu kraver Belle. Jeg tror, de synes, det er hyggeligt. Kom, Camille. Yeah. Nå. Kom. Jeg kommer hen. Kommer Belle. Belle har meget energi i dag. Du har meget energi, hva' Belle? Jeg tror, at Camille han nyder bare sådan den varme sol og sandet. Det kan han godt lide. Og nu kom Belle.
Hej Kamel. Kamel. Så jeg er gået lidt længere ned på stranden, så der er lidt skygge her, fordi jeg tror, de får det lidt for varmt. Men nu hygger de sig egentlig bare. Ja. Yeah. Jo, de er så søde. Jeg har altid kunne tænke mig at tage mine kaniner ned fra stranden, så det er meget fedt nu, at jeg kan det. Så der er det virkelig varmt udenfor, så det var derfor, jeg tænkte med at tage mine kaniner ned på stranden. Så ja. Hygger du dig, Belle? Ja, det er godt, kom ind. Nu begynder de at gå lidt mere rundt her, fordi de undersøger stenene. Og nu går de den her vej. Men jeg tror, de hygger sig, så det er meget dejligt. Det er første gang, Kamel og Bella har så været ude på stranden. Så det er egentlig meget fint. Så nu begynder de at løbe lige om lidt. Kom, Kamel. Nå, hvor de hygger sig. Så er vi på vej hjem, og nu går de også lidt rundt her i skoven. Så vi er egentlig bare på vej hjem. Og kom hen og vil de hygge sig mega meget. De har i hvert fald haft en mega god dag. Ja. Yeah. Nå, hvor de søde. Så er vi på vej hjem. Så er vi kommet hjem fra stranden igen. Jeg mangler lige at sætte mine kaninseler tilbage på plads. Og jeg har fået vasket deres tær i lidt vand. Og tørret det grundigt af, fordi kaniner må helst ikke få for meget salt. Så det bliver man nødt til. Men de er meget fine, og lige nu vasker de sig bare. Carlo har også hygget sig. Han har også været nede på stranden, og jeg tror, han havde det virkelig sjovt. Så jeg har de her kaningodbidder, som jeg kommer til at give dem. Det er mere sådan nogle gnavegodbidder, som de skal gnave i. Så lad os bare give dem det til dem. Så vi har en til Carlo. Carlo. Skål. Så spiser han sin. Og jeg har også en til mine kaniner. Lad os se. Den kan man også tage. Værsgo. Værsgo. Nå, men tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I har hygget jer. Og ja, jeg tror også, mine kaniner har hygget så meget. Så vi ses næste gang. Hej alle sammen.